Hvad så? I dag der skal vi interviewe nogen på Rudolf Piles skole, så det bliver meget sjovt. What's up? Kan du godt lide pizza? Ja, det kan jeg godt. Okay. Er du iskold? Ja, nogle gange. Ved du godt, hvad det er? Ja, det er noget koldt med isterning. Nej, det er forkert. Næste. Kan du godt lide pizza? Ja! Hvor meget elsker du pizza? Hvad? Meget? Okay. Er du iskold? Nej. Ved du godt, hvad det er? Nej. Nej, godt. Det kan jeg godt forstå. Du har også meget tøj på. Ja. What's up? Er du iskold? Nej. Nå, det tænker jeg nok. Kan du lide pizza? Ja. Okay. Seriøst? Nej. Nå, hvorfor siger du så ja? Ja. Hold kæft, din idiot. Din mor. Ja. Kom. Okay, i dag, eller der er flere klip, men lige nu der skal vi interviewe 2 små børn, som er handicappede. Yeah. Kan du lide pizza? Ja. Hvad betyder blæ? Ja. Kan du lide pizza? Nej. Ja! Nå, er I iskold? Din mor. Ja. Okay, vi går videre til næste. Husk at like, subscribe, ses.